Nu er det X-Factor finale i dag, og Sofie er på besøg med teknikeren. Hej Sofie. Hej. Saltchips. Hvad? Saltchips. Der er de her chips. Fancy kartoffel, og så den der, som er havsalt. Havsalt. Ja. Men, og forskellen er bare, at hvad? Havsalt, det er sådan lidt mere tykke. Ej, nu er lidt mere tykke i det. Okay, det er lidt som om, at spise mere chips. Og jeg skal på Bounty. Vil du egentlig gerne have den anden del? Okay. Nej, jeg hedder... Osmokus. Hvem hælder du på? Jeg er faktisk sådan en, jeg er lidt bekæret af det, hvis... Altså, for eksempel Alex vandt. Men det er fordi, han er sådan lidt underdog. Bare med slanger, han kommer og spiller, så... Det er egentlig grund til Sofie, hvis jeg ikke faktisk... Det er fordi, med slanger, han kommer og spiller pausen. Nej, det kan sgu da godt være, at det er dem, der skal synge med. Ja, det ved jeg da godt. Og så en synger med Christoffer, og en synger med... Jo. Der lød det svært. Jeg kigger lige. Der er med slanger henne. Nej. Du synes, det er dårligste tid, som går ud og lave chips, for Mads Langer, han har lige sunget. Overlever du, Sofia? Ej, jeg er lige skuffet. Eller hvornår du begyndte at gå med scrunchies? Scrunchies? Ja. Hvad er det? Det er sådan en lille stik. Nej, det var bare tilfældigt. Jeg fandt sådan en lille bil, og tænkte, det var flot. Oh my god! Prøv at sige igen, hvad det er, du er træt af. Det er ikke så herinde, det der lille hobby-studie. Er vi de eneste, der tænker, at Alex måske har klaret den bedst i dag? Ja, det er jeg. Er du ude at skide eller sådan noget? Du lyder nemlig som en, der sidder ude på et toilet. Jamen, jeg er ude på toilettet, men jeg er ved at ordne min øjenbryn. Altså, jeg har sådan lidt dilemma, altså... Som jeg siger, at, altså, jeg er ikke sådan en, der blokerer af det, hvis der er en, der bestemt, der taber, eller en bestemt, der vinder. Ja, jeg har det på samme måde. Hvis I er så enige, kunne du så ikke ringe til Sofie i stedet for? Nej, jeg skulle da bare næste år, så. Lige meget hvem, der vinder, ikke også? Der kommer personen jo ind og spiller på Gammeltorv her. Næste weekend. Har man givet med? Ja. Hvis det er Embrace, så vil jeg tage mig ind og høre dem. Embrace! Dream! Ej, håber du det? Ja. Så du er lidt på gammel tår med mig? Nå, jo, okay, jeg hører lidt på Embrace! Ja. Embrace! Ja! Min veninde og tidligere roomie Marie, hun har også sådan en vlog. Det var faktisk hende, som jeg blev meget inspireret af at starte hele det her Tulli TV af. Hun er så fucking sjov. Altså, I skal virkelig prøve at se hende. Jeg tror, lige jeg lægger et link. Jeg bliver altså så glad, når jeg ser Marie, hun har lagt noget op, fordi at hun bor i København. Så det er ikke så meget, vi får set hinanden, så det er ligesom sådan den måde, jeg får et indblik i Maries liv på. Det her er min entré. Det her, jeg går ind ad døren. Jeg har aldrig siddet her før. Det er en oplevelse. Ej, nu ringer min far. Hej, far, kan jeg lige ringe tilbage om 5 minutter? Det kommer vi til senere. Er det egentlig ikke bare det mest irriterende, når man har en lærer eller sådan noget, der siger, det vender vi tilbage til. Og så er timen overstået, og så sidder man lidt. Du vender aldrig tilbage. Det er lort, jeg vender tilbage til det her. Jeg vil ikke være den i dit liv. Og jeg kommer sådan til at savne Marie, når jeg ser sådan nogle videoer her. Hende har jeg sgu haft det mega sjovt med. Vi boede sammen på kollegiet, dengang jeg boede i Vibro. Men nu bor jeg sammen med Mathilde. Og derfor har vi bestemt os for at lave roomie tag. Ja. Savner hende rigtig meget. Gå ind og følg hendes YouTube, det er fucking sjovt. Nu ringer hun far igen. Hej far. Folk, der kender mig, de ved, at jeg altid elsker at have gang i projekter. Jeg er altid i gang i et eller andet form for projekt, hvor jeg ligesom skal have gang igennem en eller anden proces, og så kan se et eller andet mål. Nu har jeg så fået et nyt projekt. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal forklare det andet end at sige, at jeg har fået en herremand. Og så tænker jeg jo nok, hvad fanden er en herremand? Og seriøst, det tænkte jeg virkelig også i starten selv. Jeg troede virkelig, at herremand var en joke i starten. Men det er det ikke. Herremand findes faktisk. Kom med. Det er herremand. Se, der er en hel liste for, hvordan man skal passe ham. Herman er en venskabskage. Jeg har fået Herman af Mads og Gustav. Han er en naturlig gærende kage, og det er derfor vigtigt, at Herman ikke står i køleskabet. Det er så mærkeligt, det her advarsel. Hvis Herman ikke bobler, er han død. Han bobler jo helt vildt. Herman er i live. Så dag 1, du får Herman. Dag 2, rør Herman 2-3 gange om dagen. Dag 3, rør Herman 2-3 gange om dagen. Dag 4, det er så i dag. Herman er sulten. Giv ham 2 dl mælk. Det er sgu lige før, det bliver lidt halvdramatisk det her, fordi at jeg har ikke noget mælk. Og for at ikke løbe løgnet, så er det fandme helligdag i dag, så der er ikke så mange butikker, der er åbent, men jeg tænker, at tanken er åben. 2 dl hvedemel og 2,5 dl sukker. Og så skal man ellers bare røre i ham det efterfølgende dag. Når efter man så har givet ham mad der på dag 9 igen, så skal man dele ham 5 store dele og give ham til 4 venner. Her, det her, man. Det er en venskabskage. Så har Maria været i. Nu står jeg hjemme hos Luna.
Luna er en af jer på efterskole sammen med. Håber hun bliver mega glad. Hun er lige præcis sådan en type. Jeg ved, der synes, det her projekt er fucking nice. Hun er lige så skør som jeg. Så er jeg nødt til sidste destination, som er skov. Men man kan simpelthen ikke komme ind og sidde hernede. Jeg har stadig her i, jeg ved ikke, hvor lang tid nu. Min mobil er ud, så jeg kan ikke ringe til hende. Super. Skov! Oh my god, mand. Min mobil den gik ud, dengang jeg stod nede foran jeres dør. Jeg kunne ikke huske, hvad jeg skulle trykke eller noget. Jeg var nødt til at sætte Herman udenfor. Så han står lige hernede? Ja, han står. Jeg har sat ham nede i gården. Der første cykel, der holder med sådan en cykelkurv. Der har jeg sat ham i cykelkurven. Det er min cykelkurv. Jeg får noget at hente ham. Godt, Skov. Vi ses. Ja, hej. Og så beholde den ene del selv. Og så er den en hel opskrift for, hvordan man bager en kage. Den er faktisk mega god. Glæder jeg til jer, der har fået en Herman. Glæder jeg til at smage den. Hej. Hej, Tulle.